Rondon kommer igennem. Brøndby trykker af, det er godt hugger, det er et fantastisk mål! Hvilken drømmekasse! Nej, hvor det godt sparket ind. Rondon skal have ros for forarbejdet. Her kommer sparket. Nej, hvor det godt sparket ind. Og der er han fuldstændig chanceløs. Romero 1-0 til Venezuela. Den kan simpelthen ikke sidde bedre. Brøndby, der scorer sit første landskampsmål, og det er vist. Med rimelig meget klasse, at han gør det. Der spillet højrebak tidligere, og nu er det Zavaleta, som har pladsen under Bauza. Stærkt arbejde af Rondon. Ursa forsøger rigtig fint, der er ikke noget frispark. Rondon, stor mulighed. Skal stå 2-0, og det gør det også. Vi har spillet fuldstændig tynden her. Argentinerne. Venezuela, der simpelthen gør grin med Argentina. Og på vej mod en sensation i Mérida. For det vil være en. Men også på den måde, som det måske bliver et nederlag. Den måde, de spiller på Argentina. Prøv at se, hvor udspillet det bliver her. Albiceleste. God finte, han laver der. Martinez og triller vejen i det tomme mål. Men også på den måde, som det måske bliver et nederlag. Den måde, de spiller på Argentina. Prøv at se, hvor udspillet det bliver her. Albiceleste. God finte, han laver der. Martinez og triller vejen i det tomme mål. Boldrum har fældet der, Lamela. God stikning også. Og ikke frem til afslutning i første omgang. Måske her i anden omgang reducering. Argentina, Prato, og scorer sit første landskampsmål. Reducerer til 1-2. Vigtigt for Argentina, de får reduceret så hurtigt. Og det er et godt løb, han tager. Lucas Prato. Anden landskamp, første mål. Lamela. Med afleveringen lidt tilfældigt, han får bolden tilbage, Prato. Og det der, det er en striker, og ved, hvor målet står. Og selvfølgelig hældet med sig, Prato, men han... Want to concede possession to Muriel. Really good movement to him in front of Rodriguez. He's not going to get there, but Colombia will get a corner kick. Hernandez. 2-2. Led away by Marquinhos. Will run the back row of Mina. Mina's delivery. Away by Zentino. Third senior international goal for Otamendi. With franchise like that.